Vi har et spørgsmål fra Danish Hipster Monkey, der spørger: har du nogensinde været livsfar? Nu er det så her, jeg skal komme med min episke epic win action history, hvor jeg reddet hele dagen og reddet alle fra en brændende bygning, og at det hele gik bare godt, og jeg var dagens held, og det kom ikke i nogen som helst avis eller noget som helst, men jeg overlevede på mirakuløs vis, og det var helt ufatteligt, at jeg overlevede det her. Nej, jeg har ikke nogen rigtig spændende ting at fortælle om at være i overdrevne livsfare. Jeg har ikke engang haft en eller anden sindssyg sygdom eller sådan noget, der kunne gøre mig i livsfar. Jeg har virkelig ikke haft noget spændende rigtigt. Det tætteste, jeg måske er kommet på livsfar, jamen det kan være, da jeg gik dengang, hvor vi var over i Schweiz. Og der gik vi oven op i Alperne. Og der var der et sted, hvor der ikke var særlig langt fra, at du sagtens lige ville kunne falde ned. Og så snakker vi altså flere hundrede meter, eller der er nok flere hundrede meter ned. Der vil du ikke have overlevet på nogen måde, hvis du har faldet ned der. Det er nok måske det tætteste på, jeg nogensinde har været på at kunne være i livsfare. Det er bare, hvis du selvfølgelig faldt derned. Vi var overraskende tæt på kanten, når man tænker på det. Det, jeg tror, det tætteste, jeg kunne være, det var der, hvor jeg fik den der sten over foden. Men altså, det var bare brækken tog, ikke? Det siger lidt, hvor lidt livsfare jeg ville have været i. Jeg ved ikke. Jo, man har vel også på en måde, en gang der var i Brasilien, der har jeg på et tidspunkt haft, hvor at der var en bølge, der så skubbede mig, hvad det hedder, der så vi var ud i noget ud i på stranden, der var ret høje bølger, og en af bølgerne, den skubbede mig sådan, så mit hoved faktisk kom, altså jeg vendte på hovedet lige pludselig, jeg blev sådan drejet rundt, og så ramte mit hoved bunden, og så kunne man sådan mærke ens krop og trykke tilbage, mens ens hoved sad fast på grund af det sad i sandet, at det var sådan blevet proppet i sandet. Det ville på en måde livsfare, fordi det med hey, bræk nakken, ikke, eller ikke kunne komme op, eller drukne af det, jamen, hvem ved? Jeg ved ikke rigtigt, om jeg har haft andet end det. Jeg tror sgu, det er det mest hardcore, jeg kan sige. Jeg blev drejet rundt i vandet af en kæmpe bølge, og kunne have druknet af det. Eller fået brækket nakken, fordi det var en ret kraftig bølge, der var i det vandet egentlig. Det var sådan nogle, hvor du kunne hoppe op i, men så kunne blive skubbet rundt helt vildt. Det var helt sjovt. Men ja, ellers så har jeg ikke rigtig sket noget ekstremt. Så kan jeg spørge jer andre derude, har I haft en livstruende situation? Har I haft en ekstrem hardcore sygdom, der var ved at tage livet af jer, som I har været rigtig hardcore overleve? Eller er I en livstruende situation lige nu? Det kan jo godt være, at nogen derude er meget uheldige og har det. Det skal man jo aldrig sige, det er der jo mange, der har. Eller ja, har I oplevet måske, at der skete noget totalt farligt, hvor I virkelig var tæt på, at det var ved at gå galt? Så ja, det vil... Hvis I har det, så skriv ned i bunden. Og hvis I har flere spørgsmål, så læg en kommentar ned i bunden. Flere spørgsmål, så skal vi på YouTube. Læg et videosvar.